I dag, der har jeg lige testet et helt andet luftgevær, end det jeg gjorde sidste gang. Et Walther Rotex RM8. Og som I kan se, så er det her en anden type luftgevær. Her, der er der en trykbeholder her, hvor man pumper op til over 200 bar. Det vil sige, der har man luft til mange skud. Indsætter magasinet lige her, låser det med den her, og så har man faktisk en bolt her, ligesom man kender det fra en almindelig riffel, hvor man repeterer frem og ned. Der er en automatisk sikring her. Den sikrer hver gang, og den skal man så lige trykke frem for at kunne skyde. Rigtig godt ergonomisk pistolskæfte her. Den ligger rigtig godt. Godt bredt forskæfte. Hernede under er der manometer, hvor man kan se, hvor mange bar tryk der er. Som I kan se nedenunder her, der er der indstøbt i et Picatinny rail. Det vil sige, her kan man sætte en bipod på, altså en støttefod, hvis man vil det. Støtteben. Eller noget andet udstyr. Der er en 11 mm skinne her til at montere kikkert, som der er standard på luftgevær og salonrifler. Jeg vil sige, alt i alt, det ligger rigtig godt. Hjemme i min egen baggård kan jeg skyde 10 meter. Og det er en fin afstand for luftgevær. Og lad mig være ærlig at sige, det var røvsygt. Røvsygt. Undskyld mit udtryk. Men uanset hvad jeg puttede i havl, så skød de 5 skud hul i hul i hul i hul på 10 meter. 25 meter har sat skive op på, og der har jeg simpelthen prøvet alle de forskellige slags havl. Jeg har 6 forskellige slags, og jeg må sige, at jeg er imponeret. Den skyder fantastisk. Det er en Lothar Walther pibe, der sidder på den. Tysk produceret. De kan altså godt finde ud af at lave riffelpiber. Den skyder fænomenalt godt. 8 skud, der sidder som dem der. Her har vi endda med gamohavle, som der jeg ikke kan få nogen luftgevær til at skyde godt med. Bortset fra den dernede, som jeg ikke aner, hvorfor den sidder lige dernede, så sidder altså de andre 7 heroppe, hvor faktisk de 6 af dem sidder nærmest i samme hul. Den, der skød værst, det var den her Barracuda Match. Det er sådan, hvad man kan forvente på 25 meter af et luftgevær, vil jeg sige. Den er virkelig kraftig. Du har ikke en fjeder, der går frem og tilbage og får luftgeværet til at vibrere og ryster kikkerten løs. Så kan man undre sig over, at den kommer med en mundingsbremse, fordi det er måske ikke nødvendigt med en mundingsbremse på et luftgevær. Men, altså for det første, så ser den bare lidt fed ud. Og så giver det lige mulighed. Fordi den er skruet på med et halvtommer UNF-gevind, som der er standard til de fleste lyddæmpere til salonrifler og luftgevær. Nu har jeg skudt det meste af det med en lyddæmper på. Og det er ikke fordi den larmer voldsomt meget, men i en parcelhushave eller en villahave, så kan det godt være, at naboerne vil blive træt af, hvis man lige vil på sådan en oppumpning her, så kan du måske skyde 5 magasiner med 8 skud. I hvert fald 40-50 skud kan du sagtens skyde på en optankning. Og det kan godt være, at naboerne vil blive træt af det i længden. Og nu har jeg skudt de fleste, som sagt, med den her, der er den meget stille. Altså der er det ligesom et almindeligt, svagt fjederluftgevær. Fordi ellers er der altså lidt smalt på. Reglerne i Danmark er sådan, et luftgevær, uanset hvor kraftigt det er, altså uanset hvor hårdt det skyder, så længe det kun er 4,5 mm, så må alle over 18 år købe sådan et. Og det vil sige, at man må også anvende det hjemme i sin egen have. Det går ikke ind under våbenloven. Så man må gerne skyde med sådan et her i baghaven. Men ligesom alle andre luftgevær, skal man selvfølgelig tænke sig om, her er der en jordvold bagved. Altså, sørg for, at der er noget bagved, det du skyder på. Skyd skrå nedad, gerne en jordvold, eller stil en stak fliser, eller et eller andet bagved. Men som sagt, så længe at det kun er i
4,5 mm, så kræver loven i Danmark bare, at man er over 18 år. For at kunne fylde den igen, man skal jo pumpe noget luft i den, der skal man så enten have en pumpe til, eller man kan investere i en dykkerflaske. Det tager måske lige 5 minutters hårdt arbejde, så har man pumpet tryk på igen, og så kan du skyde 50 skud. Nu er vi op over 200 bar der, cirka 220, den må gå op til 230 bar. Inden man fjerner slangen her, så er det vigtigt, at man lige tager trykket ud. Lige nu der er der masser af tryk i slangen her, så hvis man fjerner den, så ødelægger man pakningerne. Så her bagpå, på pumpen her, løsner man den her skrue, så kan man høre, nu er der ikke mere luft i slangen. Nu kan vi tage den ud, uden problemer. Sådan. Nu er den fyldt op igen, og jeg har fået sved på panden. Så er vi klar til at skyde nogle magasiner igen. Dejlig pistolskæft, altså den ligger bare fantastisk i skulderen, den her. Man føler virkelig, at man står med en rigtig riffel og ikke et luftgevær. Nu er der har vi bare lige sat en 3-9x40 Nico Sterling Mountmaster kigger på. Man kan sagtens sætte en dyrere, bedre med mere forstørrelse på og sådan noget. Det vil give mening på sådan lidt som det her, og måske have en med 12 eller 14 gange forstørrelse, fordi du virkelig har noget præcision. Nu har jeg som sagt prøvet på 25 meter dag. Jeg er sikker på, at på 30-40 meter vil man stadigvæk have en fornuftig præcision. Overvejer I at købe sådan lidt som det her, så gå ind og kig på Pamhule Jagt og Buegrej, hvor jeg har lånt det her. Jeg tror, jeg skal lige skyde lidt endnu, inden jeg afleverer det. Fordi det er bare mega fedt, det her.